bliver nu fungeret af Hans Majestæt Kongens Garde fra Norge og Armenisk Musikkår fra Sverige, som nu er på vej ind på arenaen. Tilsammen udgør de Rosengård Tattoo Masked Military Bands, som nu vil åbne Rosengård Tattoo 2008. De enkelte ensembler får lejlighed til at præsentere sig individuelt senere i showet, men her optræder de som samlet enhed. Bemærk, at samlemajoren, som vi får, skiller sig meget ud fra de andres. Ved helt specielle lejligheder som statsbesøg og arrangementer, hvor Hendes Majestæt den engelske dronning deltager, optræder samlemajoren fra de engelske footballers i state dress. Det kan gemmes på den karakteristiske guldjakke og hvide hjelm. Som en speciel gestus for vores kongelige honørmodtager er tambomajoren også i dag iført state dress. Vi overlader nu arenaen til Masked Military Bands.